Og sidste dommer, mine damer og herrer. Tag rigtig godt imod ham, Rådspladsen. Her er Thomas Blachman. Altså Blachman, jeg regner med, at der faktisk er en del her, der synes, det er meget cool, du er her, og måske er mødt op for din skyld. Men jeg tror på, at der er lidt flere, der er mødt op for Mohammeds skyld. Hvordan føles det, at du står her for første gang på Rådhuspladsen, også for dit vedkommende, på grund af Mohammed? Tiden er ikke til kedelige tv-spørgsmål. Hvad så, København? Hvad så? I synger sikkert af helvede til alle sammen, men jeg vil høre jer skrige! Skrig som barnet, der kommer til livet! Skrig som en hyl! Ja! Han står derude og tripper! Han er kommet for at genvinde status som stor favorit til at vinde det her. Tag godt imod kongen, nu kommer han, kongen! Muhammed Ali! Hvordan føltes det? Det føles vildt fedt. Og kæft, hvor er det fedt, at alle sammen bare går så meget mok. Altså, det løfter bare hele energien. Er noget, du gerne lige vil sige til publikum? Altså, jeg har ikke andet at sige, end jeg elsker jer hele mit hjerte. I er virkelig fantastisk. Jeg tror også lige, der er en enkelt eller to derude, der også elsker dig, Mohammed. Tak for sangen. Giv ham en kæmpe hånd, mine damer og herrer.